Det Kunglige Sind, 13. kapitel, 3. del. Bolser var meget bleg. Han vendte sig bort fra Mac og henvendte sig til London. Jeg har prøvet på at stifte fred, sagde han. Ved de af, at den mand er udsendt fra det røde hovedkvarter for at iværksætte den strejke. Pas på, at de ikke selv er med, når han bliver sendt i spjældet. Vi har lov til at beskytte vores ejendom, og det vil vi gøre. Jeg har prøvet på at forhandle med dem, som det ene mand forhandler med den anden, men de vil altså ikke. Fra nu af er vejene lukkede. I aften bliver der vedtaget en forordring, der forbyder enhver demonstration eller sammenstemmelse på offentlig vej. Og sheriffen udnævner 1000 reservebetjente, hvis han har brug for det. London skævede til Mac, og Mac blinkede til ham. Hvis fyrene derude hørte, hvad de sagde lige nu, ville de rive dem i stykker, sagde London. Jeg håber til herren, at vi kan få dem velbeholden væk herfra. Bolter kneb læberne sammen og sænkede øjenlågene. Han trak skuldrene tilbage. Tro ikke, at I kan gøre mig bange, sagde han. Jeg vil beskytte mit hjem og mine børn med mit liv, om det skal være. Og hvis I lægger hånd på mig, knuser vi jer stræk ind i morgen tidlig. Londons arme krummede sig, og han gik hen imod Bolter, men Mac sprang i vejen for ham. Fyren er ret, London. Han lader sig ikke forskrække. Det er der mange, der gør, men ikke han. Han vendte sig om. Herr Bolter, vi skal sørge for, at de slipper ud af lejren. Nu forstår vi hinanden. Vi ved, hvad vi kan vente os af dem, og vi ved, hvor forsigtige I må være, når I bruger magt. Glem ikke de tusinder af mennesker, der sender os mad og penge. De vil gøre mere end det, hvis det behøves. Vi har hidtil været medgørlige, herr Bolter, men hvis I laver hundekunster, så skal I få spektakler, som I aldrig har set mage til. Ja, så er der vel ikke mere, sagde Bolter koldt. Det gør mig ondt, men jeg bliver nødt til at indberette, at I ikke vil møde os på halvvejen. Halvvejen? Udbrød Mac. Der er ikke tale om nogen halvvej. Han stemte næsten blid. London, nu går du på den ene side af ham og Sam på den anden, og så sørg for, at han kommer godt afsted. Bagefter må I hellere fortælle fyrene, hvad han sagde. Men lad mig ikke gå fra hinanden, før jeg har givet dem besked om at holde tropperne i alarmberedskab. De tog Bolter imellem sig og førte ham igennem trængslen af tætpakkede mænd hen til hans vogn og så ham køre bort. Da han var borte, råbte London. Hvis I vil komme over til tribunen, skal jeg gå op og fortælle jer, hvad den sjove sagde og hvad vi svarede ham. Han albuede sig igennem, og mændene fulgte op i sidde efter. Kokkene forlod ildstederne, hvor det var i færd med at koge bønner med kødstumper i. Kvinderne kravlede på alle fire ud af teltene og fulgte efter. Da London besteg tribunen, var den allerede tæt omringet af mænd, der stod og så op på ham i tusmørket. Under samtalen med Bolter havde Dr. Burton holdt sig så stille i baggrunden, at ingen havde lagt mærke til ham. Men da gruppen gik ud af teltet og kun efterlod Jim og Lisa siddende på madrassen, kom han ud af sin krog og satte sig på kanten af madrassen ved siden af dem. Hans ansigt var bekymret. Det bliver en skrab omgang, sagde han. Det er det, vi har brug for, doktor, sagde Jim. Jo værre det går, det større virkning vil det få. Burton så på ham med sine melankolske øjne. Du ser en vej gennem alt dette, sagde han. Det vil jeg ønske, jeg gjorde. Det forekommer alt sammen meningsløst. Brutalt og meningsløst. Det må gå sin gang, hævdede Jim. Det kan ikke standse, før mændene er deres egne herrer og får den fulde fortjeneste af deres arbejde. Det lyder meget lige til, sukkede Burton. Jeg vil ønske, jeg faldt det lige så lige til. Han vendte sig smilende mod pigen. Hvad er din opfattelse? Det gav et sæt i hende. Hvad for noget? Jeg mener, hvad vil du gerne have for at blive tilfreds? Hun så genert ned på barnet. Jeg ville gerne have en ko, sagde hun. Så kunne man lave smør og ost. Du ville gerne have en ko at udbytte. Hvad for noget? Jeg vrøvler bare. Har du nogensinde haft en ko, Lisa? Da jeg var lille, havde vi en, sagde hun. Jeg gik ud og drak mælken varm. Min far plejede at malke den i kopper, som vi drak af.
Den smagte dejligt varm. Det kan jeg godt lide. Jeg tror også, det ville være godt for den lille. Burton vendte sig langsomt bort fra hende. Hun blev ved. Konede græs og samtidig hø. Men det er ikke alle, der kan malke dem. De sparker. Har du nogensinde haft en ko, Jim? Spurgte Burton. Nej. Jeg har aldrig tænkt på, at køer kunne være kontrarevolutionære dyr, sagde Burton. Hvad er det egentlig, du sidder og snakker om, doktor? Spurgte Jim. Ingenting. Jeg var bare i dårlig humør. Jeg var med i krigen som læge. Jeg var lige blevet færdig med studierne. En gang kom de med en af vores soldater, der havde fået benene knust. Jeg skar i dem, som om de var et træ, men da det hele var forbi, kunne det samtidig tage humøret fra mig og tænke på det, ligesom nu. Det fik mig til at føle mig ensom. Du burde kun tænke på det endelige mål, doktor, sagde Jim. Ud af alt den kamp vil der komme noget godt. Det er det, der gør det værd at kæmpe. Jeg vil ønske at føle mig overbevist om det, Jim. Men i min lille erfaringsverden er målet i sin natur aldrig så meget forskelligt fra midlerne. For pokker, Jim. Med vold kan du kun opbygge et voldsstyre. Det tror jeg ikke på, sagde Jim. Alt stort er blevet til under voldsom kamp i begyndelsen. Der eksisterer ingen begyndelse, sagde Burton, og heller ingen slutninger. For mig ser det ud, som om mennesket, ud af en fortid, det ikke kan huske, har kastet sig ind i en blind og frygtelig kamp for en fremtid, det ikke kan forudse eller forstå. Og mennesket er bekæmpet og overvundet enhver hindring og enhver fjende, undtagen en. Det kan ikke overvinde sig selv, hvor menneskeheden dog hader sig selv. Vi hader ikke os selv, sagde Jim. Vi hader finanskapitalen, der holder os nede. De på den anden side er også mennesker, Jim. Mennesker ligesom du. Mennesket hader sig selv. Psykologerne siger, at menneskets kærlighed til sig selv er fint afbalanceret i det taget til sig selv. Menneskeheden er og bliver sig selv lig. Vi bekæmper os selv, og vi kan kun sejre ved at dræbe hvert eneste menneske. Jeg er et ensomt menneske, Jim. Jeg har intet at hade. Hvad får du selv ud af det, Jim? Jim så forskrækket på ham. Mener du mig? Han pegede på sig selv. Ja, du. Hvad får du ud af alt det spektakel? Det ved jeg ikke. Men det kan også være lige meget. Og hvis der nu går blodforgiftning i den skulder, eller du dør stivkramp, eller strækken bryder sammen, hvad så? Det er ikke noget at sige, hævdede Jim. Sådan har jeg også før tænkt, doktor. Men det er ikke det, det kommer an på. Hvordan er du så blevet sådan? Spurgte Burton. Hvordan er det gået til? Det ved jeg ikke. Jeg var også ensom engang, og det er jeg ikke mere. Hvis jeg forsvinder nu, betyder det ikke noget. Det standser ikke af den grund. Jeg er kun en lille del af det. Det vil vokse og vokse. Den smerte, jeg har i skulderen, føles næsten behagelig, og jeg tør ved på, at Joy var lykkelig i det øjeblik, før han døde. Lige i det øjeblik var jeg sikker på, at han var glad. De kunne høre en barsk, ensformig stemme tale udenfor, og derefter vrede brøl fra mængden, som fra et rasende dyr. London fortæller dem det hele, sagde Jim. De raste. Hvor en rasende menneskemasse dog kan fylde luften med raseri. Det forstår du ikke, doktor. Min gamle plejede at slås alene, når han havde fået prylveren slået ud. Jeg kunne huske, hvor ensom det var. Men jeg er ikke ensom mere, og jeg kan ikke blive slået ud, for jeg er mere end mig selv, en lille del af noget stort. Det kan jeg forstå. Det lyder som en religiøs ekstase, parthaver i lammets blod. Religion, udbrød Jim hånligt. Det drejer sig om mennesker, ikke om Gud. Det ved du godt. Kan en gruppe mennesker da ikke være Gud, Jim? Jim vendte sig med besvær om mod Burton. Du bruger alt for forbandet mange ord, doktor. Du bygger en fælde af ord, og så falder du selv i den. Du kan ikke fange mig. Dine ord betyder ingenting for mig. Jeg ved, hvad jeg gør. Din besvindelighed virker ikke på mig. Bare rolig, sagde Burton mildt.
Du må ikke blive så oppisset. Det var ikke min mening at irritere dig. Jeg ville gerne vide noget mere selv. I bliver alle sammen vrede, når man stiller jer spørgsmål. Efterhånden, som mørket faldt på, syntes lygten at skene klarere og trænge dybere ind i teltets kroge med sit gule lys. Mac trådte stille ind, som om han listede sig bort fra støjen og råbende udenfor. De er vilde, sagde han. De er sultne igen. Kogt kød og bønner i aften. Jeg vidste nok, at de ville blive stridbare af det kød. I øjeblikket kan de godt gå ud og sætte ild på huset. Hvordan ser himlen ud? Spurgte Burton. Er der udsigt til mere regn? Helt stjerneklart. Det bliver godt vejr. Jeg må snakke med dig, Mac. Min forråd er ved at slippe op. Jeg må have desinfektionsmidler. Noget salvarsan kunne jeg også bruge. Hvis en eller anden epidemi bryder ud, er vi stemt ud at svømme. Det ved jeg, sagde Mac. Jeg har sendt besked til byen om, hvordan det står til. Nogle af fyrene er ude og prøver på at skaffe penge. De prøver på at få Dakin løsladt mod kaution. For min skyld kunne han gerne blive i fængslet. Burton rejste sig fra sin sædeplads på madrassen. Du kan sige til London, hvad han skal gøre, ikke sandt? Dakin tog ikke altid imod ordre. Mac så forskende på ham. Hvad er der i vejen, doktor? Er du ikke rask? Hvad mener du? Jeg mener, du er ved at miste ligevægten. Du ser træt ud. Hvad er der i vejen, doktor? Burton stak hænderne i lommen. Jeg ved det ikke rigtigt. Jeg tror, det er ensomhed. Jeg er nederdrægtig ensom. Jeg arbejder helt alene, uden noget mål. I andre har jeres tro. Jeg hører kun hjerteslagene gennem stetoskopet. I hører dem i luften. Pludselig bøjede han sig over Lisa, tog ind under hagen og løftede hendes modstræbende ansigt i vejret. Hendes hånd gled langsomt op og trak blidt i hans håndled. Han slap hende og stak hånden i lommen igen. Jeg vil ønske, at jeg kendte en kvinde, du kunne gå hen til, doktor, sagde Mac, men det gør jeg ikke. Jeg kender ingen mennesker her omkring. Ind i byen kunne Dick hjælpe dig. Han er rimeligvis allerede en sne stykker på rad. Men du kunne let blive nappet og sat i spjældet, doktor. Og hvis du ikke tog dig af os, ville de smides ud af fra i løbet af få timer. Samtidig forstår du alt for meget, Mac, sagde Burton. Og samtidig ingenting. Jeg tror, jeg går hen og ser til Erle Andersen. Jeg har ikke været hos ham hele dagen. Gør bare det, doktor, hvis det kan få dig til at føle dig bedre tilpas. Jeg skal sørge for, at Jim holder sig inde i aften. Burton så endnu en gang ned på Lisa og gik så ud. Råbene var nu døde hen og blevet til et dæmpet samtale, der gjorde natten levende uden for teltet. Vores doktor spiser ingenting, klagede Mac. Der er heller ingen, der har set ham sove. Før eller senere brød han vel sammen, selvom han ikke har gjort det før. Han trænger hårdt til en kvinde. En, der kunne elske ham for en nat. Rigtig elske ham, ved du. Han trænger til at føle nogen om sig. Det gør jeg også. Lisa, du er en heldig lille gris. Du har lige fået et barn. Ellers skulle jeg nok være der. Men hvad for noget? Jeg sagde, hvordan har den lille det? Godt. Mac nikkede alvorligt til Jim. Jeg kan godt lide piger, der ikke snakker for meget. Hvad gik der for sig derude? Spurgte Jim. Jeg er allerede led ved at sidde inde. Ikke andet end at London fortalte dem, hvad vores ven Bolter sagde og bad om et tillidsvotum. Det fik han også. Med akklamation. Han er derude nu og snakker med tropsføreren om i morgen. Hvad skal der ske i morgen? Vores fine ven havde ret angående den forordning. I morgen vil det være ulovligt, at fyrene marcherer på landevejene. Men jeg tror ikke, de har husket at forbyde lastvognen. I stedet for at stå vagt omkring plantagerne, sender vi flyvende patruljer ud i vognen. På den måde kan vi overfalde en flok skruebrækker og komme videre og overfalde en ny. Det skulle nok kunne lade sig gøre. Hvor skal vi få benzin fra? Det tager vi ud af vognen og hælder det på dem, vi skal bruge. Det skulle gerne veje morgen over. I overmorgen bliver vi nødt til at prøve noget andet. Måske kan vi tage pipet så meget frem i morgen, at vi kan hvile næste dag, til de har fået en ny ladning skruebrækker. Jeg kan vel tage med i morgen, ikke? Spurgte Jim.
Hvad nytte skulle du kunne gøre, udbrød Mac. De, der skulle ud på det arbejde, må kunne slås. Med den arm tager du bare plads op. Brug din forstand. London skubbede teltflien til side og kom ind. Hans ansigt blussede af glæde. De fyre har fået dampen godt op, sagde han. Hvor herre bevares. De er i stand til at jævne Torkas med jorden. Jeg tror ikke, du skal opmuntre dem for meget, tilrådede Mac. De har skruen fuld af mad. Hvis de først slår sig løs, får vi dem aldrig standset igen. London trak en kasse frem og satte sig ned. Maden er straks færdig, siger de. Der er noget, vi spørger dig om, Mac. Alle siger, du er rød. Begge de to fyre, der kom for at forhandle, sagde det. De lod til at vide alt om dig. Så. Sig mig rent ud, Mac. Er du og Jim røde? Hvad tror du selv? Londons øjne glimtede vredt, men han beherskede sig. Lad være at være tavlig, Mac. Jeg synes ikke, det er rigtigt, at fyren over på den anden side skal vide mere om det end jeg. Og hvad pokker ved jeg? Du kom ind i min lejr og har hjulpet os godt. Jeg har aldrig stillet dig spørgsmål. Aldrig. Jeg ville heller ikke gøre det nu, hvis det ikke var sådan, at jeg må vide besked. Mac så forlegen ud. Han skævede over til Jim. OK. OK for min skyld. Hør, London, begyndte Mac. Du er den slags, man kommer til at holde af. Sam er parat til at slå hovedet ned i maven på en vær, der prøver på at lave narstreg med dig. Jeg er gode venner, sagde London. Det er netop det, sagde Mac. Jeg er det på samme måde. Hvis jeg nu var rød, hvad så? Du er min ven, sagde London. OK, jeg er rød. Det skal da ikke gøres nogen hemmelighed af. De siger, det var mig, der startede strejken. Lad os nu være ærlige. Jeg ville have gjort det, hvis jeg kunne, men det behøvede jeg ikke. Den startede af sig selv. London betragtede ham forsigtigt, som om hans tanker kredsede langsomt om Max. Hvad får du ud af det? Spurgte han. Mener du penge? Ikke en cent. Hvad gør du det så for? Tja, det er svært at sige. Du ved, hvad du selv føler for Sam og alle de fyre, der turer rundt med dig. Jeg føler faktisk det samme for alle de andre fyre i landet. Også for fyre, du aldrig har set. Ja, også for fyre, jeg aldrig har set. Jim har det akkurat på samme måde. Det lyder skrubtosset, sagde London, næsten som en vittighed. Og du får slet ingen penge for det. Har du set nogen Rolls Royce her omkring? Jamen, hvad så bagefter? Bagefter hvad? Når det her er forbi, indkasserer du måske din betaling. Der er ikke noget bagefter, sagde Mac. Når denne strejk er forbi, er vi med en anden. London skelede til ham, som om han prøvede på at læse hans tanker. Jeg tror dig, sagde han langsomt. Du har ikke stået med nogen plader endnu. Mac gav ham et venskabeligt das på skulderen. Jeg ville have sagt dig besked før, hvis du havde spurgt mig. Jeg har ikke noget imod røde, sagde London. Man hører altid om, hvad de er for nogle sjufter. Sagde man noget af en klapperslange og hisse som bare fanden, men han er ikke nogen sjuft. Jeg skulle ind og få noget mad. Mac rejste sig. Jeg tager noget med til dig, Lisa, Jim. London sagde hende fra teltåbningen. Månen står fint op. Jeg vidste ikke, at det var fuldmåne. Det er det heller ikke, sagde Mac. Hvor er den? Se en gang, derovre ser det ikke ud, som om det er månen, der er ved at stå op. Det er jo ikke øst, sagde Jim. Du mild Gud, det er Andersons sted. London, råbte han. De har sat ild på Andersons sted. Kald på mændene. Satans også kom med. Kunne ved, hvor de vagtposter er henne. Skynd dig at få fat i mændene. Han krøb over i retningen af det røde tiltagende ildskær bag træerne.